her afsnit af Raft har taget mig 5 timer at lave. Det er et af de største projekter, vi har lavet ind på Raft indtil videre. Så jeg glæder jer til at se den her video. Ja, I skal faktisk virkelig glæde jer, fordi det er virkelig sindssygt. Sindssygt, siger du. Det er faktisk sådan noget, man kan være oppe i hjernen. Ja, det er det. Men i det her tilfælde, så er det simpelthen noget, som vi er inde på Raft. Inden vi dog lige starter på den her video, så vil jeg bare lige sige, at vi altså lige har launchet en helt ny Open Prison server inde på Firecraft. Open Prison er et virkelig, virkelig sjovt game mode, som går ud på, at man skal mine, man skal upgrade sin pickaxe og enchanten, og bare komme højere og højere op i rank. Så venner, I kan altså join me på firecraft.dk. Jeg håber virkelig meget på at se jer derinde. Jeg sidder højst sandsynligt live derinde og spiller, så man kan komme ind og spille med mig, hvis man har lyst til det. Det vil jeg simpelthen bare lige sige, lad os så komme i gang med det her afsnit af Raft. Som I kan se, så står vi lige nu inde på Raft, og det, som vi skal i dag, det er faktisk et ret, ret stort projekt. Ja, det er faktisk et af de... jeg ved ikke, om det bliver det største projekt. Nej, jeg tror, Guldfarm var et lidt større projekt, men den her, den kommer til at sådan, give os et endnu større projekt, efter vi har lavet det her. Så, eller det, jeg prøver at sige i hvert fald, det er, at vi skal lave en Guardian Farm. Og vi skal altså ikke lave sådan en Guardian Farm, hvor vi ligesom drainer et helt Ocean Monument, og hvor det tager... Jeg ved ikke, altså, vi har lavet det på Prank Wars før, der tog det mig 50 timer. Det tror jeg ikke, vi gør. Så det, vi kommer til at gøre, det er, at vi laver en lidt mere simpel version af sådan en farm, hvor vi altså ikke behøver at draine et helt ocean monument. Så det skal vi egentlig bare til at have gjort. Så jeg tænker lige at skaffe de ressourcer, vi skal bruge. Vi skal faktisk ikke bruge sådan mega mange, men det får jeg lige skaffet, og så kan jeg lige vende tilbage efter, at jeg lige har gjort det. Okay, jeg har næsten skaffet alt det, som jeg skal bruge. Jeg mangler kun lige 10 af dem der. Bum, sådan der. Nu har jeg sådan set det hele. Så det er det alle de items, vi skal bruge. Vi skal bruge ja, cirka 700 dirt. Vi skal bruge også cirka 700 soul sand. Så skal vi bruge 4 stacks netherrack, eller bare solide blocks. Så skal vi bruge 1,5 stacks cirka oak. Skal lidt under 1,5 stack, så det har vi også der. Vi skal bruge 50 obsidian, og jeg tror, det var 28 test. Vi har bare lige taget lidt ekstra. Vi skal bruge 14 hoppers, jeg har taget lidt ekstra. Og så skal vi bruge de her 10 soul campfire. Så det er det, vi skal bruge, og nu skal vi altså i gang med at bygge den. Venner, jeg har lige lagt mærke til en ting, og det er, at der spawner jo ikke rigtig nogen guardians dernede. Så tænker jeg, at det er, fordi jeg har den på peaceful eller noget. Nå nej, jeg kom i tanke om, jeg har den jo på hard. Ellers så vil de der ikke kunne spawn, og så vil det ikke rigtig kunne... Så i hvert fald, jeg gik ind og undersøgte, hvorfor der er ikke rigtig spawner guardians, og det er jo sådan set fordi, at de her monuments, de er under sea level 63. Og det må de åbenbart ikke være, for så spawner der ikke nogen af de her guardians. Så vi kan faktisk ikke lave en guardian farm. Der er ikke rigtig noget at gøre. De spawner ikke. Der er ikke rigtig noget at gøre. Vi bliver nødt til at droppe det her projekt. Men til gengæld, så har jeg altså en anden ting, som vi kan gøre i løbet af det her afsnit her. Og det skal jeg lige fortælle jer lidt om. For det, som jeg godt kunne tænke mig, det er, at vi egentlig kommer til at have en sådan lidt federe base, end vi har lige nu. For lige nu, så synes jeg faktisk, basen den er sådan virkelig, virkelig kedelig. Altså, ja, vi har bare en platform, og det er egentlig bare det. Så jeg tror, det, jeg godt kunne tænke mig, det er, at vi ligesom får lavet noget, som der er sådan lidt bemærkelsesværdigt ved vores, vores base. Noget, som der skiller sig ud, og noget, som egentlig bare er fedt. Så det har jeg været lidt tænkeboks over, og jeg tænker lige, at I skal prøve at høre min plan. Okay, nu skal I prøve at høre. Jeg har nemlig fundet et billede på Google af en base, som jeg synes er virkelig, virkelig cool. Og jeg kunne godt tænke mig at bygge sådan noget lidt eller den her base her, men altså, hvor det var mit eget præg. Og det, som det lige er gået op for mig, altså I kan lige se det på skærmen her. Det, som der lige er gået op for mig, det er, at de blocks, som der bliver brugt i den her base, det er netop de her blocks nede fra en Guardian Farm, som man kan få derfra. Men i og med, at vi ikke kan få det, den eneste måde, vi kan få de blocks, så er det sådan ved at mine de der, hvad det hedder, ja, jeg gider ikke rigtig til at mine dem der. Det vil tage rigtig, rigtig lang tid, ikke? Så det tror jeg heller ikke, vi gør. Jeg tror, vi er nødt til at finde nogle blocks, som er lidt nemmere at skaffe, og som jeg kan få sindssygt mange af, men som også bare ikke er dirt og cobblestone og så videre. Det skal helst være nogle blocks, som der rent faktisk er fede, ikke? Så det tror jeg lige at gøre i tænkeboks over, hvad for nogle blocks, vi kan skaffe, og hvad for nogle kombinationer og så videre, vi kan lave, og så vender jeg lige tilbage. Okay, venner, jeg tror, det første, jeg kommer til at gøre, det er i hvert fald lige at flade den sådan lidt ud, sådan så at hele vores platform, den er sådan lidt mere rund i det. Sådan, at den ser lidt mere naturlig ud. Fordi lige nu, så er det bare en firkant. Så vi skal lige have gjort den her lille smule mere rund. Og det får jeg lige gjort. Så må vi lige se, hvordan det kommer til at se ud. Okay, så vi kan se, så har jeg nu gjort den sådan nogenlunde rund. Altså, den skal selvfølgelig ikke være sådan 100% præcis rund. Den må gerne være sådan stadigvæk lidt naturlig. Så jeg har i hvert fald gjort den rund nu, som I kan se. Og det, vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have bygget nogle mure rundt om den. Altså, ud af sten. Og bagefter det, så skal vi have fundet en måde, hvor det ser naturligt ud. At den ligesom flyder på en eller anden måde. Så ja, i hvert fald, vi skal starte med at lave nogle mure rundt om den af sten. Sådan så det ligner, at det er nogle bjerge, der er rundt om. Og det kommer til at kræve ret meget sten. Så jeg skal ned og mine rigtig meget cobblestone. Jeg tror, at vi lige stiller os af at gå i hvert
hvert fald en times tid og miner cobblestone, og så har vi forhåbentlig en masse cobblestone bagefter det. A few moments later. Jeg har nu minet cobblestone i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har virkelig, virkelig minet længe. Jeg ved ikke engang, hvor mange timer jeg har brugt nu. Ej, okay, jeg tror måske, jeg har brugt 1,5 timer eller sådan. Vi har virkelig skaffet meget cobblestone, og det skal jeg prøve simpelthen at vise jer. Men jeg var lige taget herind igen, for jeg tror, det er tredje gang, jeg har nu. Nej, to gange. Jeg har været herinde en gang før, og så ja, det er nummer to gange. Okay, for lige at skaffe XP til min pickaxe, fordi den bliver ved med sådan at være tæt på at gå i stykker. Men nu er vi der simpelthen, så lad mig lige prøve at vise jer, hvor langt vi nåede. Er I klar? Jeg har simpelthen stået her og egentlig bare farmet den her, som I kan se. Og så har jeg bare stået sådan der. Det er så kommet ned i vandet og ned i den test, der er lige nede under mig. Og så er det simpelthen kommet hernede i. Så bum! Sådan der. Uha! Nå, har det taget 1,5 time? Nej, bare roligt, det har det ikke. I hvert fald, jeg har gjort det her ret mange gange, fordi at alle de her tests, der er her, de er... Okay, det er faktisk tæt på, at de lige er fyldt. De er i hvert fald fyldt. Den er fyldt, og den her, den er altså også godt deroppe af. Så vi har fyldt virkelig meget cobblestone ind i de her test. Og jeg tænker, det vi skal have gjort nu, det er, at vi egentlig bare skal have bygget bjergene. Men måske vi lige inden gør det, eller hvad hedder det, inden vi lige gør det, så tænker jeg måske også lige, at vi skal have lavet nogle af dem om til smooth stone. Så der må gerne være lidt variation i det hele. Men det smider vi først. Altså, vi smider først detaljer på væggene, efter vi ligesom har lavet cobblestone-væggene. Så vi starter bare lige med at smelte nogle af dem om. Sådan der. Så står de i hvert fald bare og brænder rigtig meget cobblestone om til stone, som I kan se. Så det får vi rigtig meget af nu. Men lad os komme i gang med at bygge væggene. Så en lille update på, hvor langt vi ligesom er nået. Det her, det har taget mig 1,5 time indtil videre. Og jeg har altså også lige set en timelapse, så det er super duper. Men det, som vi altså mangler nu, fordi at, altså, ja, altså, vi mangler lidt, ikke? Altså, det vi mangler, det er, at hele bagsiden, det ser super grimt ud, altså udefra. Så der skal vi have fundet en eller anden måde at gøre det pænt på. Men indtil videre, så ser det altså sådan rimelig godt ud herindefra, vil jeg sige. Der ligner det rent faktisk, at det er omringet af nogle, hvad kan man sige, af nogle klipper og sådan lidt af hvert. Så jeg ved godt, det er cobblestone lige nu. Vi skal nok lave detaljer i selve stenene og så videre, når det er, at vi lige, vi lige når til det. Vi har en masse stone selvfølgelig, det ligger stadigvæk herinde lige, men det skal vi altså have smidt ud på hele den her væg på et tidspunkt. Og så tror jeg også, vi skal smide noget gravel på væggen og sådan lidt af hvert. Altså man kan altid bygge nogle forskellige blocks op og ned af væggen, sådan, så det ligner, det rent faktisk er en klippe. Og så har jeg smidt, jeg ved ikke om lige spottede det, men der er lige nogle sådan græslag rundt om heroppe, som lige skal blive græs over det hele. Det er sådan lige toppen af bjerget, og så skal det egentlig bare gå nedad igen på den anden side. Så det er egentlig det, som vi har bygget indtil videre. Jeg ved stadigvæk ikke helt, hvordan vi skal få det til at se godt ud. Fordi prøv at se, på lang afstand, der ser det super duper dumt ud. Det er bare sådan en tallerken eller sådan, der flyder oven på vandet. Så jeg kunne godt tænke mig at lave nogle former for stolper af en eller anden art, der bare... ja, så ved jeg altså ikke. Det er altså også super grimt, der er et ocean monument nedenunder. Vi skal virkelig gøre det her til et fedt sted. Og det skal vi altså også med de her farme, fordi farmene, de ligner altså også... det ser altså også ret dumt ud. Så vi skal virkelig, virkelig gøre dem cool. Men lad os starte med væggene. Lad os starte med lige at færdiggøre de her vægge på den anden side. Det tror jeg egentlig bare lige... det er jo egentlig bare at give sig til det. Altså, så lad os egentlig bare komme i gang. 2000 years later. Jeg ved godt, jeg har fået en ny trøje på. Hvorfor har jeg det? Det er simpelthen fordi, at det er en ny dag. Og jeg vil altså bare lige sige, at det her projekt indtil videre, det har taget sindssygt mange timer. Men vi er altså ikke færdige. Fordi hvis vi lige flyver op her, ikke også? Hvis vi flyver herop, vi mangler stadigvæk hele bagsiden. Og jeg tror altså, det vi bliver nødt til at gøre, det er at splitte det her op i 2 afsnit. Fordi at det der, det kommer til at tage rigtig lang tid. Altså, hele fronten, det tog i hvert fald mange timer. Hele bagsiden, det kommer til at tage mindst lige så mange timer. Så skal vi også gøre det pænt. Det skal sådan gå ned i vandet og så på en eller anden pæn måde. Så det kommer til at tage mindst lige så mange timer. Og jeg tror, at i næste afsnit, der bliver det sådan en del af næste afsnit. Men det kan også gøre, at jeg gør sådan meget af det off-cam. Så det må vi lige se på. Men i hvert fald, så vil jeg... Altså, jeg håber virkelig, at I har nydt den her video. For den har virkelig, virkelig taget lang tid. Så hvis I ikke allerede nu har smidt et like på den, så smid det gerne et kæmpe stort fedt like. Hvis I er ny på kanalen, skynd dig ned og subscribe. Og tak fordi I så med. Og så ses vi igen i næste afsnit af Raft på kanalen. Hej hej!